Hej alle sammen. Rigtig god jul. Vi glæder os her fra Altså af i at fejre Del-julen sammen med jer. Så den bliver helt fantastisk. Og vi lægger hårdt ud. Så hvad kalder man en nisse, som er glad for at arbejde som elektriker? Det er en vatnisse. Anders, du har lige et par bemærkninger, du vil knytte til, ved jeg. Jamen, jeg har da også en vittighed her fra dagen. Nu er det hjørne der. Og det er, som nisse, at man faktisk mere glad for ris end for ros. Det er jo helt rigtigt. Og vi er rigtig, rigtig glade for jer som forhandlere, og derfor skal I også have ros, og I skal have gaver. Så vi har besluttet her hos Also, at til de 10 første år, der vi får ind i december, af over 1000 euro stykket, der forærer vi et keyboard, som I får med. I skal bare lige skrive til Anders og mig, når I lægger ordren, og så tracker vi, hvornår de kommer ind, de forskellige ordre. Derudover, så stopper vi ikke her. Vi skal fejre mere. Og hvad skal vi fejre? Så noget af det sidste? Vi skal faktisk fejre partnernes engagement i markedet. Vi sætter konkurrence op her i december måned, hvor man kan vinde den her flotte award, som vi har stående her. Udover det, så har vi så tilknyttet en lækker jakke, man får med. Bum, bum, bum. Det er udelukkende vurderet på engagement. Så det er noget, vi vurderer i markedet. Så vi vender tilbage til jer og til den heldige vinder, når vi har trukket en vinder, som sagt. Du er skruet,